Det er blevet 2026, og året det starter rigtig godt. Min portefølje den runder 1,6 millioner kroner. Mit navn er Frederik, jeg står bag Ung med Penge, og det her det er min månedlige opdatering, hvor du kan se, hvad jeg investerer i, og hvordan det har udviklet sig. I den her video, der vil jeg løbe min opdatering for januar 2026 igennem. Som nævnt, så runder porteføljen 1,6 millioner. Det skyldes et pænt afkast på aktiemarkedet, så har jeg lavet en god indbetaling, og så er der også blevet afdraget på mit boliglån. Der er også lidt nyt på boligfronten, hvor at vi er i gang med at undersøge at få solgt lejligheden. Det har vi stille og roligt startet op, den proces. Lad os dykke lidt ned i tallene her for januar måned, hvor porteføljen den lander på 1.641.000. Siden sidste måned er det en stigning på lidt over 42.500. Det skyldes blandt andet et godt afkast på ca. 23.500, svarende til 2,1%, men selvfølgelig også min indbetaling, altså det jeg har investeret i den her måned, og også hvad jeg har afdraget af gæld på min bolig. Det kan du se lidt længere nede. Herover der har jeg mit delmål på 1.853.000, hvor jeg nu er 89% af vejen. Den pæne stigning i forhold til sidste måned gør, at jeg nu er 3% tættere på mit mål. Her der kan vi se værdien af porteføljen det sidste stykke tid. Det markante, der sker her fra maj til juni, det er, at jeg får revurderet min lejlighed, som jeg sidder i her, fordi at jeg er blevet færdig med at renovere. Og som vi kan se, siden juli har porteføljen altså set en væsentlig stigning, så det er jeg rigtig glad for. Jeg har også et mål på at øge porteføljen med 15.000 kroner om måneden. Det er den stiplede, vi ser her, så det kører som et supplerende mål. Hernede kan vi se min aktiv fordeling. Det der er sket over det sidste stykke tid, det er, at indeksfondene fylder mere og mere. Jeg har gået mere over til at investere i indeksfonde, hvor jeg tidligere har investeret en del i udbytteaktier. Hernede har vi tallene for de forskellige poster af min portefølje. Der kan vi også se, at en del af det, der skyldes værdistigning, det er, at forskellen mellem værdien af min bolig ifølge banken og den gæld, jeg skylder, den er stigende. Ja, det tal er stigende, altså den friværdi, der nu er i boligen, den er stigende. Og det svinger lidt op og ned, alt afhængig af, om der er relativskrivning, og hvordan jeg lige har afdraget. Vi kan også se, at der er kommet gang i en ny en hernede for Ethereum. Det fortæller jeg lidt om senere i afsnit omkring kryptovaluta. Afkastet har vi her. Der i og med, at de alternative investeringer, primært kryptovaluta, eller det er det eneste, der er, det fylder ret lidt i min portefølje, så er mit primære afkast altså styret af, hvordan aktiemarkedet det udvikler sig. Så er der lidt omkring indbetalinger, altså det beløb, jeg i den her måned har indbetalt til min portefølje for at investere. Jeg har endnu en gang indbetalt 12.000 kroner, samtidig med, at jeg har fået afdraget 2.500 kroner på min SU-gæld, så det er rigtig positivt. Og som vi kan se på diagrammet her, jamen så over de sidste 5 måneder, der er faktisk 4 måneder, hvor jeg ligger på de her 12.000 kroner. Min overordnede målsætning er at investere 10.000 kroner hver måned. Så det er jeg rigtig glad for, at jeg har fået styr på mine omkostninger, sådan at jeg kan holde et stabilt højt niveau. Kigger vi på aktierne og udviklerne der, så kan vi se her, at det selvfølgelig også har været stigende. Der i sidste måned der kom en Darvo til som en ny platform, som jeg er i gang med at teste af. Og det vi ser her på tværs, det er afkastet. Så vi kan se, hvordan det lidt spiller ind i den udvikling, der er. Det er et diagram, jeg har leget ret meget med, men jeg synes egentlig, det er landet okay sted nu, hvor man får et fint overblik på tværs af aktiedelen af porteføljen. Afkastet lander som sagt på 2,1%, og det resulterer i omkring 23.500 i værdistigning. Det er ganske pænt. Efterhånden som min portefølje den har nået en vis størrelse, så selv små afkast, det betyder altså relativt store beløb. Jeg kigger jo som altid på verdensindekset MSCI ACWI, som er det her omfattende verdensindeks, der indeholder både de udviklede markeder og så de underudviklede markeder. I samme periode, der ser det en stigning på 2,8%. Der er jeg dermed lidt bagud, men når jeg korrigerer for den amerikanske dollar, hvor jeg har en del aktier i, så underperformer jeg kun med 0,4 procentpoint. Det er
noget, der udvikler sig lidt op og ned fra måned til måned. Efterhånden, som min andel af indeksfonde har været stigende, så kommer jeg tættere og tættere på, og det forventer jeg også kommer til at ske fremadrettet. Så jeg stille og roligt får flyttet midler fra aktier over i det her indeksfonde. Så er der en oversigt over mine aktiebeholdninger. Der kan du gå ind og se alle de aktier og investeringsforeninger, jeg har investeret i. Lige nu er det omkring, der er det 52 forskellige, og det ændrer sig lidt løbende. Der er også blevet foretaget nogle handler i den her måned, hvor jeg har købt en ny indeksfond. Jeg har ellers de sidste stykke tid haft investeret i samme indeksfonde, tilføjet i forrige måned Spareindex Bæredygtigt Global for at udvide min spredning hos Nordnet, så jeg kan udnytte det her superlån, som de har. Det er ikke noget, jeg gør brug af lige nu, men jeg vil gerne have den mulighed. Spareindex Bæredygtigt Global var lidt et alternativ, som ikke rigtig passede ind i de andre fonde, jeg købte, som ellers har peget på enten MSCI, World, ACWI eller Emerging Markets, hvor at Spareindex Bæredygtigt Global kigger på et andet indeks. Der er så sket det i mellemtiden, at Nordeas fond, globale aktier, den er blevet sat ned i årlige omkostninger. Så derfor er den nu også blevet interessant, fordi den er sat ned til 0,35%. Den matcher MSCI World, så det passer rigtig fint ind i det, jeg gerne vil. Jeg har prøvet at finde de tidligere tal for årlige omkostninger. Jeg har ikke rigtig kunne finde det sådan præcis. Det jeg kan se angivelse omkring, det er, at det skulle ligge omkring 0,53%. Og af den årsag har jeg ikke haft overvejet den før. Det betyder også, at fremadrettet kommer min strategi nok til at ændre sig lidt i forhold til Spareindex Bæredygtigt Global, og jeg nok i højere grad kommer til at prioritere den her fond fra Nordea, da den passer bedre ind i min strategi. I januar der stiger min standardafvigelse fra 2,5% til hele 4%. Det er desværre, fordi jeg har haft en forkert opgørelse af mine investeringsforeninger. Det er en af de udfordringer, der er ved, at jeg gør det på den måde, jeg gør. Det er, der af og til sker fejl. På grund af den fejl, så har min IT-sektor, den har været underrepræsenteret i forhold til, hvad den egentlig har fyldt. Så nu har jeg egentlig en væsentligt større eksponering mod IT-aktier, end jeg har gået og regnet med. Det er for justeret nu, og det vil jeg også se, om jeg kan få justeret ind, både i min indeksfonde og også mine aktier over det næste stykke tid. Noget af det, jeg blandt andet kigger ind i, det er, at jeg vil sælge lidt ud af de aktier, jeg har på min aktiesparekonto, for at få omlagt dem til en indeksfond. Det skyldes egentlig, at jeg helt oprindeligt har kigget på udbytteaktier på aktiesparekontoen, og har efterfølgende fundet ud af, at det passer bedre for mig rent skattemæssigt at gøre det med en akkumulerende indeksfond her, ETF'er. Dem kan du også se op i listen over aktiebeholdninger. Så forhåbentlig gør det, at spredningen i næste måned, det ser noget bedre ud. Der er også sket lidt på udbyttefronten. Jeg har fået udbytte fra 5 forskellige selskaber i den her måned. Der er lidt omrokeringer, men det nye er, at Broadcom er kommet til for januar. Desværre er der den her tendens med, at det har været faldende det sidste lange stykke tid. Jeg har ikke helt kunne gennemskue hvorfor, men der er ingen tvivl om, at det vender til februar, hvor at mange af de her indeksfonde, som jeg har købt ind over det sidste stykke tid, de udbetaler udbytte. En del af det her faldende udbytte skyldes også, at jeg har investeret i højere grad i indeksfondene frem for aktier, og også omlagt nogle aktier til indeksfonde. Jeg var da ikke sikker på, at det fortæller hele historien. Her kan vi også se det seneste udbytte, hvor den stiplede linje, det repræsenterer de sidste 12 måneders gennemsnit. Og som vi kan se, så er det også faldende. Men den vi også ser her fra februar, den kommer til at være endnu højere til næste år. Eller i år er det jo så. Der er også lidt omkring bolig, som jeg varslede. Her i januar, der har jeg haft en mailer forbi for at vurdere lejligheden med henblik på, at vi måske gerne vil sætte salg i gang. Det er noget, der er blevet sat i gang, kan jeg fortælle. Vi har underskrevet den her formidlingsaftale.
Det oceanske boligmarked, det buller der ud af, ligesom så mange andre steder, selvfølgelig ikke i samme grad som i Aarhus og København. Og det kan også ses på min vurdering, der er højere end den vurdering, jeg regner med lige nu. Det er ikke noget, jeg sådan tager til indtægt, før der selvfølgelig sker et salg, da vi jo så har den reelle indtægt. Det salg, et potentielt salg, vil også åbne for mange muligheder. Vi er lidt i tvivl om, hvad vi gerne vil, men vi kigger primært i retning af København. Her kigger vi ikke på ejerbolig, fordi selvom jeg har en rimelig solid opsparing, så er det ikke det, der er i spil. Vi vurderer simpelthen, at det er for dyrt på nuværende tidspunkt. Så vi kigger efter et par andelsboliger, hvor vi er skrevet op, og så ellers igennem nogle lejeboliger, jeg kan få igennem mit pensionsselskab. Men vi er stadig ikke helt sådan fuldt afklaret over, hvad der lige skal ske, og så skal vi også lige have styr på nogle små ting her i lejligheden, inden salg det slår igennem, sådan at det er helt klar til en potentiel køber. På de alternative investeringer, som jo består af kryptovaluta, der er også lidt nyt. Jeg har tilføjet Ethereum til porteføljen, og der er også blevet tilføjet en lille smule i Bitcoin, i alt 2.000 kroner i hver. Det vi kan se, det er, at afkastet er jo noget mere volatilt end i aktierne, hvor i den her måned, der lander det på minus 7,2%. Jeg er spændt på, når vi lige får Ethereum med i den her ligning, om de kommer til at gøre, at det måske bliver en lille bit smule mere stabil, men det vil fremtiden vise. Jeg køber i øvrigt min kryptovaluta igennem Feri. Så er der lidt nyt på bloggen også, der er ikke så meget. Jeg har fået udgivet en enkelt artikel omkring droneaktier, så er der kigget lidt på forsiden, som du måske har bemærket, og der er også sket lidt på artikelsektionen, hvor der er kommet sådan en hero-sektion, for at adskille indholdet lidt bedre. Det håber jeg også, du synes, og har du noget feedback på det, så meld endelig gerne ind. Der er også blevet tid til at forbedre lidt omkring udbytteaktier, hvor jeg har brugt noget energi på at få samlet en liste med over 500 udbytteaktier. Den kan du gå ind og hente i min artikel omkring udbytteaktier. Der ligger også et link nedenunder. Det er et stort Excel-ark, der opdateres dagligt, hvor du kan finde ting som udbytteprocent, x-dato, payout ratio og EPS og meget andet, som du selv kan bruge til at finde noget inspiration. På den personlige udvikling, der har januar primært været fyldt med et par eksamener. Jeg har været til 2 eksamener i forbindelse med afslutningen af første semester på mit HD-studier i henholdsvis erhvervsøkonomi og organisation. Det er noget, der har taget en del energi. Det er også første gang, jeg har skulle til eksamen i 5 år, så det er der ikke noget at sige til. Så derfor har der ikke været tid til så meget andet. Der er dog sket en hel del, siden jeg sidst har gået til eksamen, og rigtig mange af de her AI-værktøjer har været en kæmpe hjælp. Jeg har blandt andet brugt Claude og senere Gemini Notebook LM som min studiepartner i det her, som har været nogle enormt gode værktøjer til at kunne bruge til at spare med, til at uddybe og til at få forklaret en masse ting. Specielt Notebook LM, som jeg også har lagt et opslag på LinkedIn omkring, er et fuldstændig vanvittigt værktøj, der kan tage det materiale, som du giver den, omdanne den til en masse andre formater, som for eksempel podcast i en overraskende god kvalitet, nogle infografikker eller slides. Samtidig forholder den sig også kun til det input, du giver den, det vil sige, den kan kun forholde sig til de noter, slides, eller hvad du nu fodrer den med, og den finder derfor ikke på alt muligt. Det har været enormt værdifuldt for mig, har virkelig været en af årsagen til, at jeg ikke har skulle bruge så meget tid på forberedelse, som jeg regnede med. Mine vaner er stadigvæk i fokus. Lige pt. Der fokuserer jeg meget på min ugenlige refleksion. Hvis jeg gerne vil implementere og bibeholde de vaner, jeg har, så er det vigtigt for mig, at jeg løbende får fuldt op på dem, for at jeg kan sikre, at vi er on track med det. Og derfor har det mit fokus det næste stykke tid. Jeg er også kommet igennem en enkelt bog i den her måned. Det er en af de her Harvard Business Review 10 Must Reads bøger, hvor jeg har læst den omkring Managing Yourself. Det er en bog, jeg har købt sammen med en række andre bøger i serien, da vi var i London i foråret sidste år. Det lige den, jeg har læst her, det er en bog, der handler om personlig effektivitet, mental sundhed og så work-life balance. Der er et par pointer, jeg tager med der, som jeg også gerne vil dele med jer. Den ene handler om,
hvordan man kommer til at præstere bedst, at det er vigtigt, at man er opmærksom på, om man for eksempel lærer ved at skrive, tale eller at gøre. Det kan også være en kombination af tingene. Og det er en egenskab, der er vigtig at kende ved sig selv, når man skal ud og finde et job, hvor det passer til ens styrker. At man har styr på den del af sig selv. En anden ting er, at man skal sikre, at man ikke får aben, som det hedder. Der er aben en metafor for den næste bevægelse i en opgave. Der handler det altså om, at man som leder sikrer sig, at det ansvar, der ligger i en beslutning, det ligger hos medarbejderen, så lederen han kan fortsætte med at frigøre sin tid til nogle mere vigtige opgaver. Et eksempel på det kunne være, at man sørger for, at folk de altid forbereder sig med et forslag til en løsning sammen med deres problem, så lederen i højere grad kan være beslutningstager frem for at skulle drive bolden. En anden ting er at fokusere på at skabe nogle bedre rammer for sig selv, både på det fysiske, følelsesmæssige, mentale, men også spirituelle energikilder, som den ene artikel i bogen den handler om. Det kunne for eksempel være, at man sørger for at få lavet op hver gang man har arbejdet koncentreret, for eksempel igennem Pomodoro-teknikken, som jeg også selv bruger, for at sikre, at man også kommer tilbage. Der er ikke nødvendigvis en sammenhæng mellem jo flere timer du lægger og den kvalitet du leverer. Så en rigtig spændende bog, som jeg klart kan anbefale. Den er forholdsvis kort og koncentreret og indeholder 10 artikler om forskellige emner. Alt i alt så er det her januar har været en tilfredsstillende måned. Porteføljen overgik forventningen for sidste måned, hvor jeg håbede på at kunne ramme de her 1,6 millioner. Det har jeg jo så gjort med en god buffer. Næste niveau, vi sigter efter, er 1,7. Det er pludselig ret tæt på, men jeg er jo også afhængig af aktiemarkedet, og vi må se, hvordan det ændrer sig. Men det er pludselig inden for overskuelig rækkevidde. Næste måned bliver også rigtig spændende, fordi at der bliver skudt gang i salget af lejligheden. Jeg ser meget frem til, hvordan interessen bliver, og hvordan de tager den pris, der er blevet sat. Og jeg kan også afsløre, at den første fremvisning, der er allerede booket ind, på trods af, at der ikke er sat gang i ret mange ting endnu. Så det bliver rigtig spændende, og der er mange overvejelser af den her proces med, hvad det næste skridt er, og det håber jeg selvfølgelig, at vi bliver klogere på det kommende stykke tid. Det var den her opdatering for nu. Tak fordi du så med. Du skal selvfølgelig være velkommen til at læse opdateringen inde på Ung med Penge. Der er et link nede i beskrivelsen, og du kan selvfølgelig også abonnere på den her kanal, hvis du har lyst til at følge mere med. Tak fordi du så med.